Jeg vil rigtig gerne i det her kollektiv, fordi at der er rigtig mange spændende mennesker og interessante mennesker. Og det bedste ved det hele kunne bare være, at hvis man kunne vågne op og gå i seng med dem hver aften og hver morgen. Jeg kan godt lide øl. Og han drikker hele tiden øl. Det er simpelthen så surt, det er mig, der får tømmermændene. Ja, jeg kunne så godt til mig at komme ind på et kollektiv, fordi at, jeg vil gerne være journalist, og jeg er meget interesseret i, hvordan andre synes, at det vil være at bo på et kollektiv, og hvordan det er at bo hjemmefra. Og hvad hvis du tisser i min seng? Altså, jeg sover ikke i sådan et snavshus. Ja, hej. Mit navn er Edvard. Jeg er kunstner, og jeg kommer til det her kollektiv. Jeg bryder mig egentlig ikke særlig meget om det, men det er mest fordi, at jeg skal have inspiration. Og i dag fandt jeg ud af, at Frederik også har været sammen med min bedste veninde. Jeg har så lige opdaget, at Nora hun har været ude sammen med Frederik. Og Jeg har ikke altid drømt om, at når vi nu fik vores eget sted, så skulle det indrettes sådan meget, meget moderne, og så med en masse farver, rigtig vildt. Så kunne det være, at ham der Frederik han flytte. Han er så lækker. Jeg kan bare fucking ikke holde bøsser ud. Det tager kun 5 minutter at se Tappen, men du vil så gerne se noget mere. Vil du være med til at dække Tappens historie? Vil du have indflydelse på Tappen, så gå ind på hjemmesiden